Du er efter mig. Ja, men... You think you're better than me? Nej, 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 jeg tror ikke, jeg er bedre end dig! Du tror, du er dejlig, du er fantastisk, men du skal bare holde dig væk fra mig lige nu! Hey, folkens, hvad så der? Lad os hvis du går her i dag. Ja, det er simpelthen meningen, at det er, at du skal prøve kræfter med noget mere. Five Nights at Freddy's Security Breach. Og sidst der fik jeg at vide, at vi skulle... der er nogen, der kører rundt der. Sidst fik jeg at vide, at det var, at vi skulle prøve at finde Freddy ved Raceway Sublobby, som jeg ellers synes at have hørt, var oppe på anden sal. Så jeg tror, vi skal... Nej, det er faktisk ikke. Og så blev vi også introduceret til den meget, meget søde... ja, hvad er det overhovedet? Kaninlignende karakter. Som gerne vil nakke os. Ligesom, du ved, alt det andet end i det her spil her. Men hvordan pokker kommer vi lige op på anden sal, hvis... Hallo? Hallo? Miau? Nej, det må vi ikke. Skal vi herover? Ikke lige køre ind til mig. Tak for det. Og save your spot. Det vil jeg meget gerne. Bare lige i tilfælde af, at det dør. Det er kun sket et par få gange. Spoiler til jer. Der er noget så... Eller på den anden side. Spoiler. Det vil virke en lille smule underligt, hvis... Og det var, at man valgte at starte den her serie her på... Hvad er det her? Afsnit 5 allerede? Klokken er snart 7:30. Oh my god. Det er sådan set fedt nok. Lasse har bare været, du ved, sådan vågen hele natten for at optage de her YouTube-videoer her. Det er sådan set fedt nok. Soda Room. This attraction is temporarily closed. Please enjoy another attraction. Glam Rock Beauty Salon. Så en lille skønhedssalon. Det er da meget charmerende. Der er en Karen, der har glemt sin taske. Så hvad er det her for noget? It is happening again. Customer complained. Why did you reopen? Everyone remembers what happened to those kids. Hvilke børn? Der er aldrig nogensinde sket noget slemt med børn hos Five Nights at hos Freddy Fazbear. Hvad? Okay, jeg er nødt til at være ærlig. Jeg rendte jo rundt derovre. Det er derovre, hvor der er en skønhedssalon og alt muligt. Og den er lukket, og så er der... Okay. Jeg er nødt til at høre fra jer nede i kommentarer. Jeg ved ikke, om den her video her, den kommer op. Du ved lige... Om det er juleaften, den her video her, den kommer op. Eller om det er lige efter jul, eller lige før jul, eller hvor pokker det nogle gange er. Men er jeg bare bind... Bind? Er jeg bind? Er jeg bind? Hva? Er det bare mig, der er bind? Hvad nu hvis... Jeg kan få lov til at gå der... Du følger efter mig. Ja, men... You think you're better than me? Nej, jeg tror ikke, jeg er bedre end dig! Du tror, du er dejlig, du er fantastisk, men du skal bare holde dig væk fra mig lige nu! Hold dig væk! Og det var her, vi fandt gaven. Okay. Keep searching. He can't hide forever. Det kan jeg i hvert fald. Jeg bliver bare herinde. I min lille kasse. Hvor er du henne? Er I der med lade? Hvor er du henne? Det er med lade. Hallo? Jamen, jeg kan også godt lave den der 2 sekunder. Hey, skaberne af Five Nights at Freddy's. I taler nok ikke dansk. Creators of Five Nights at Freddy's. If you're seeing and watching this, yes. You can hire me to do voice acting over
in Danish or English. Nobody will miss you. Because I'm very good at sniffing into the microphone. Kan jeg få lov til at komme ud her nu? En måde at finde ud af det på. Hallo? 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 Milo? Åh, lad da være, du var... You can't outrun me! You can! Kom! Undskyld, jeg mener... Give up. You can't. Jeg var i gang med at gemme mig. Kunne du ikke høre, at jeg lavede den der? Stop med stiften. Stop. Jeg sagde stop. Stop. Ikke for noget, men hold nu op den dårlige næste, du har der, hvis jeg ikke engang kunne lukke mig. Selvom jeg var lige op og ned af dig. Eller også har jeg taget nogle virkelig gode bade. Det kan være, jeg har en rigtig god shampoo. Use stack of boxes to find Freddy in Raceway sublobby. Men var det ikke noget Raceway? Jo, men det er Roxy Raceway, så vi skal bruge... Det er Roxy Raceway, det der. Så vi skal finde Freddy... ved at bruge den her stack of boxes. Men hvordan pokker bruger vi en stack of boxes til noget? Er det de der stack of boxes, der bliver snakket om, eller hvad? Hvis jeg ikke ser dig, så ser du heller ikke mig. Okay. Ej, det er bullshit, det her. Okay. Men nu... Jeg spillede i det mindste, jeg får lov til at fortsætte. Hey Freddy? Har du spist lidt for meget cement? Har du ondt i maven? Freddy, are you okay? Har du slået hovedet? There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge, and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong. Total. Is there anything I can do? Help me get to parts and service. Of course I will. How do we get there? It is down under the main stage. Normally the stage down under the main stage there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode. Okay, I'll do my best. Oh, okay, sorry. Jo, jamen, lad os da prøve. Why not? Det er slet ikke creepy. Det er slet ikke fordi, det er, at jeg frygter, at Freddy han... Du ved, han måske vil jeg angribe os på et eller andet tidspunkt, fordi at... at nu han har spist for meget cement eller sådan noget. Men i første omgang, der... Kan vi lige prøve at finde det her backstage pass? Som vi snakkede om tidligere. Jeg synes, der er stille. Are you lost? Forst stille. Hvis jeg siger nej, går du så væk igen? Du kan ikke bare sige, are you lost? Og så bare... ikke gør noget. Hey kid, come on out. I don't
not like this. I do not like this. I do not like this. I do not like this. Okay. Så hvorfor kan vi ikke bare tage... Lad nu være. Hvorfor kan jeg ikke bare... Ej! Tag en af de der trucks, og så bare, du ved... Kør en af de der animatronics over. Ved, bada boom, bada bing. Så er den skide ligesom slået. Er jeg sulten? Ikke rigtig. Har du lavet noget lækker hjemmelavet mad? Er det måske en mørbræd gryde der, jeg kan lugte? Eller har du bare ikke været i bad rigtig længe? Du kommer gå ned der på den anden side. Som en kujon? Jeg er ikke nogen kujon, du bare... OP sammenlignet med mig. Okay. Så hvad har vi her om udover noget, hvor der står caution på? Og nogle lad lige være. Tak. Jeg synes, nogle af jer robotter i sådan lidt jævn træls i forhold til det der med, at du ved... I kører et sted hen, og så lige pludselig, så begynder I bare at track mig, I vil. Og så... Går I ud over jeres normale rute for at finde mig. Ui, der er en Foxy. Ham har vi ikke set meget til i løbet af deres spil her. Får vi jumpscare den her gang? El Chip Piñarda! Si, muy bien, quiero. Så? Freddy said I can find a backstage pass around here somewhere. Er det her backstage? Det ligner ikke backstage. Hvor drinks det? Prøv at høre, jeg har været på turné to gange. Sammen med Robin og Simrita og Robin Samse. Og der var der altså drikkevarer backstage. Og nogle gange sandwiches. Og chips og sådan noget. Der var et flashlight battery upgrade. Let's go! Are you lost? Nej. Men jeg vil gerne gemme, hvis jeg får muligheden for det. Okay. Og mange tak. Jeg har lyst til at oplade min flashlight, men det er der vel ikke grund til, hvis jeg lige har fået en upgrade, og der er den, der får fuld strøm, som man kan se. Backstage pass. Let's go! Find lift controls in backstage office. Hallo? Det der, det er helt sikkert en Fury Artist, der har tegnet det der. Nok også den der. Nå. Find lift controls in backstage office. Two stage controls, authorized personnel only. Der kommer sådan lidt lyd derindefra. Hallo? Jeg synes, der er sådan lidt mærker på dørene. Guten Tag. Wie geht's? Ich heiße Lasse. Und ich bin sehr froh, dass ich spielen 5 Nights und Freddy's. Ja. Und ich spreche sehr gut Deutsch, ja. Aber...
Ich nicht verstehen. Much Deutsch. Porque hablo un poco español. Aber es ist nicht Deutsch, es ist Spanisch, ja. Ist das ein Rassist? Das ist ein Printer. Sag gut. Lea, min gamle tysklærer, hvis du sidder derude og ser det her. Jeg er frygtelig ked af, at jeg ikke kan huske mere af det tysk, der du har lært mig. Det er et helt nyt område, og jeg fandt ikke noget at interagere med. Og jeg har muligheden for at genoplade den her. Vent. There's something else in here. What's this? It looks old. Gregory, what did you do? Pretty through locked doors. Something happened. I can communicate again. I think you fixed my signal. Thank you. I can see you on the monitor. I didn't think you could stand up. Consider it a second wind. Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office. Let them in. The security doors are equipped with electrical deterrents. If you see them banging on the doors, hit the appropriate button. The shock should stun them. Okay, but how do I get out of here? Do you see the large vent in the floor? You are probably standing right on top of it. If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out. All the doors appear to be on lockdown. Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door. Okay. There you are. Nej. Hurry, Gregory. I cannot stop her. Quickly, open the door. Hvilken dør er det den her? Det er den her. Så åbn døren. Det er den her. Nå, get wrecked. Hvad for en dør er du ved? Pretty, der. Altså, jeg er nødt til at løje med Wolfie også. Okay, hvad for en? Evanine, bruh! Pretty! Nah, get wrecked. Freddy, jeg synes ikke, der er du! Hvor pokker, kan du ikke selv finde ud af at åbne dørene? I got you, man. Can you see me? Nobody will miss. He can't hide forever. Where are you heading? Pretty, stop. Okay, escape through the vent. Hvor er du henne der? Åh, jeg fik et chok. Skynd dig, bro! Jump down! Jo! Freddy, I'm so sorry. I couldn't find any lift controls. Det er altså ikke lige et tidspunkt, hvor det er, at vi skal... disk thing. Follow me to the atrium. That is a program disk for the stage show. If you use it in the sound booth, you should be able to run a showtime program. Which will activate the lift. Men nu føler vi os også en lille bitte smule mere sikre, fordi... Prøv lige at se ham. Han er en stor... burly. Han er en stor styk... mandemand. Han skal nok forsvare os imod...
Alle de andre fæle robotter. Selvom det lækker en smule, når der han går. Jeg er meget ked af. Meget ked af. Det var en sjov måde, du gik over trapperne på. Så. Og så var der noget med, at vi skulle aktivere et main stage show. Åh, det er lige som starten af spillet. Igen. Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage. Please hurry. You do not have much time. It is almost the end of the hour. I will wait here. Okay. Use disc on the sound booth to activate main stage. Okay, godt så. Så vi skal finde en måde at komme hele vejen derop på. Kan vi gå igennem her? Det kan vi i hvert fald ikke. Backstage. Vi kan gemme de hurtigt. Der vil du. Så fortsætter han prøvede lige at gå igennem den der dør der. Og så videre. Det var ikke det rigtige sted at gå hen. Men i så fald, så må der jo være et eller andet. Er der noget et eller andet herovre? Kan vi lov til at hoppe ned her? Det må vi sørge med. Okay. Jeg synes ikke lige altid det er tydeligt, hvor man godt må gå hen, og hvor man ikke må, og så videre. Nogle gange, der kommer det til at underlige sådan lagstutters. Som om, at det er, at spillet loader et eller andet. Det kan selvfølgelig godt være rigtigt, at det er, den gør det. Det vil give meget god mening. Jeg tror... I better avoid that spotlight. I better avoid that spotlight. Jeg... Åh, den der. Eller hvad? I think you are bugged. Freddy said the booth is on the third floor. Oh, vent nu. Er du om? Var du ikke lige nedenunder lige før? Der går vores dame. Nej. Kan I se det der? Det er et stykke barnevogn. You're the best. Mommy? You will find him first. Så. Farvel. Hvad laver hun den der? Igen. Jamen, du er en god hund. Du er en dygtig hund. Jeg vil klappe dig meget lidenskabeligt, hvis det ikke var fordi, du prøver at dræbe mig. Jeg får lov til at komme op på tredje sal igennem den her. Please! Må jeg stadig ikke? Du skal lige holde dig væk. Jamen, hvordan får jeg lige overhovedet lov til at komme op på tredje sal? Oh god. Ikke godt. Må jeg få lov til at gemme? Lige hurtigt. Gemme. Og mange tak. Nu må du godt dræbe mig. Nej, du må ikke. Du må ikke være tilbage. Haha, men det er okay, fordi vi er allerede tilbage. Så den her, den her kan... Jeg går opad her nu. Hej, Chica. Hola, Chica. Que paso. Eller undskyld, det hedder que pasa. Sí. Muy bien. I will walk over here to do. Okay? Skal jeg lade væk? Jeg skal bruge elevatoren her. Requires dance pass. I bet I'm favorite. Ikke godt. Give up. You can't. Det her er noget lort. Kan det ikke lave noget distraction den her? Sådan her. Stab away.
Eller tak! Jeg er hjemløs! Hvordan kom du fra? Er Chica stadigvæk herop? Nej, hun kunne slå os væk. Det var godt. Så nu... Kan det måske være, at vi får lov til at stamme lige på flyet her, ikke? Ikke mig. Nej, jeg har lavet en distraction derovre. Dum fugl. Du troede lige den simple lyd fra... Nogle legetøjsbiler. Eller legetøjsromaket, eller hvad det var. Det virkelig var mig. Men det var det bare slet ikke. Det var det bare til hvert tilfælde ikke. Så. Use Showtime Desk. Use the button on the main stage. I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right away. Jeg skal bare lige sikre mig, hvor Chica hun er henne. Eller alle andre for den sags skyld. Det er lidt noget fise der, at de har valgt at installere den elevator der, men der er seriøst ingen der må få lov til at bruge det. Jeg har backstage-kort her lige nu. Har du nogen som helst idé omkring, hvor sjældent et backstage-kort er? Har du nogen som helst idé omkring, hvor mange år du skal have arbejdet for Freddy Fazbear's Pizzeria? For at få den medarbejderfordel? Hvor jeg har lavet videoer med Fine Arts of Freddy's, lige siden jeg stadigvæk boede hjemme i min... Lige siden jeg stadigvæk boede hjemme i min forældres kælder, mand! Okay, mamma. Ikke mig. Gugu Gaga! Ej, hvad?! De har ikke kunne finde mig tidligere, lige pludselig kan de godt finde mig. Det er typisk. Jeg gemte det heller ikke! Jeg klipper lige frem til fremtiden, hvor jeg har fået fikset den her. Prøv at se de her hologrammer her nu. Men i hvert fald, nu er musikken blevet puttet på, og... Jeg vælger lige at gemme en ekstra gang. Bare lige så. Jeg ikke behøver at skulle gøre det. Er der engang. Hvordan du fandt mig nær, det ved jeg ikke. Gugu Gaga! Keep searching. Gugu Gaga! He can't hide forever. Gugu... Are you for real? Virker det den her gang, man? Yeah. Okay. Ikke at klage, altså. Jeg synes, det er sådan set fedt nok, men jeg er bare meget forundret over, at... Det ligesom kunne virke den her gang, men ikke en anden. Jeg er lidt på fornemmelsen om, at der dukker en kanin op hver eneste øjeblik. Er det nu? Er det nu? Klarer jeg den? Er jeg en gamer? Kom så, kom så, kom så. Der er ikke noget, der kan stands med nu. Der er ikke noget, der kan stands med nu. Medmindre Lasse han må gå den forkerte vej. Lasse han må gå den forkerte vej. Er jeg på den forkerte side af bygningen? Det tror jeg, at jeg er. Og der kommer... Vores ven jo gående. Det er så typisk. Det er seriøst så typisk. Der. Jeg kan godt se dig. Løbe, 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 løbe.
Hvad er oddsene for, at der det kommer til at støde ind i en af de andre animatronics'er nu? Hvad er oddsene for det? Hvad er oddsene i virkeligheden for det? You can hide forever. You think you're better than me? Give up. Det er løgn, ikke? Siger ham, der gætter, der er den sidste, jeg lige skal forbi. Jeg har min Yeezys på. Jeg løber, hvis der er blevet udstået til det. Great job, superstar. Just push that button and the lift will take us down to parts and service. Okay. Hvordan kan det være, at jeg stadigvæk ikke stoler på dig? What time is it? The moon thing's gonna get me! There, on the wall! Quickly, get to the recharge station! Follow me, Okay, men hvorhen? It's past your bedtime. Get to the recharge station! Yeah, follow you! Men hvor går du hen? Du kan ikke sige follow me og så bare stå stille. Du er seriøst en ostehøvel af format. Nej, ellers tak. Oh. Men han er jo ikke et barn. Eller well, der er måske et dødt barn inde i ham. Nej, hvad Nej, Freddy. Find a way into parts and service. Hvad sker der? Missions. Det er vel bare den samme, ja. Price counter, der er nogen grund, der er den stadigvæk, du ved. Find a price counter security office on the third floor. Mangler stadigvæk. Find a way into parts and service. Yes, you got it. Der skulle vel ikke være nogen, der har set en relativ... Freddy! Can you hear me? Freddy's in there. I have to get him out. Hvis det der det er Freddy, der vi kigger på lige nu, så har han set bedre dag. Det er helt 100. Men vi har brug for et level 4 security pass. Hi, please take this map. Take a map. Mange tak. Jeg er i gang. Thank you. Please enjoy. I hate that thing! Du er meget insisterende. Yes. Hallo. Wie geht's? Har det gone? Jeg har det ikke gone. Cement. Min vens yndlingsret. Hans livret, om man så vil. Freddy, there's something here. I see you. Are you lost? Du er en af dem, der er... Ja, det gættede jeg ret hurtigt. Ja. It's blocked. I wonder if there's a way around. Må jeg få lov til at komme igennem? Mange tak. Okay. It's a map of the utility tunnels. Stolen property, security report. Well, somehow someone broke into nearby. Rocks. Shh. Jeg kan med læse, Gregory! Gregory! I can get into parts and service. Well, somehow someone broke into a Rockstar Road display case and stole the wind-up Toy Music Man prototypes.
case was smashed and there's glass on the floor, but no sign of a break-in. Nothing else seems to be missing. I've absolutely no idea how they got into the building and there's nothing on the security footage. Now, what should I do? Should I call the police and report a break-in? Vanessa? Vanessa, siden hvornår går... Not again! Lad mig gennem. Tak. Vanessa, siden hvornår er du gået op i om du bist sach creepier. Are you hungry? Siden hvornår er du gået op i om der er indbrud? Tror jeg den kan spille Fortnite. Kommenter ned i kommentarfeltet. Er der nogle secrets? Any secrets? Any secrets? Any presents? Any presents for me? I would like a present. Can I have a present? You are nothing. Oh. Det tager som nej. Don't be safe. Hey, that wall just moved. Ja, jeg kan godt se ham. Jeg vil gerne have ham ud i det større område her. Tror jeg kan gå forbi ham uden at blive nakket. Du bliver bare stående lige der. Og nu min alarm fortæller mig, at jeg skal stoppe. Shh, jeg spiller Five Nights at Freddy's. So this is what you look like inside? Creepy. Ja, jeg kan ikke rigtig... I like you better with your shell on. Ja. Same. Er der noget, jeg skal klikke på, eller hvad? Jeg blev slet ikke bange. Jeg blev slet ikke bange. Slet overhovedet ikke. Åh, nu er der tre af dem! Undskyld, hvis det er der stille, men jeg har virkelig brug for at bruge alle mine hjerneceller her. Kan den her dør ikke? Nej, den ligner ikke, den kan åbnes. Hvad så? Kommer du ofte? Oh. Okay, jeg er simpelthen lige nu til at deaktivere de alarmer her, så åbner vi. Den er klokken blevet halv... Den er klokken blevet halv ni. Klokken er halv ni om morgenen. Okay, jeg har bogstaveligt talt spillet Five Nights at Freddy's en eller anden.
udelukkende sådan... Ikke jumpscare. I knew it. Lige der. Are you lost? Stop. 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 Hvad skal jeg overhovedet gøre? Kan jeg gemme mig her? What? Huh? Oh. Hvor her? Oh, jeg ved ikke, om det her ligner det rigtigt. Der er en knap. Jeg er så forvirret. Er det rigtigt, eller er det forkert, det her? Det her ligner dit rum. Oh. Should be one of those badge head things in here. Okay, når jeg får den her, så er der ikke nogen af jer, der må få lov til at røre mig, fordi så betyder det, at jeg er king. I can open parts and service now. Oh, come on! Oh my god. Oh my god. Bra moment activated. Stort bra moment. Bra moment, bra moment. Er det den rigtige vej, det her overhovedet? Jeg kan høre, det kommer gående. Hvor, I behøver ikke engang at gå min ret... Åh, det er creepy, det der. Eller var det den her vej her? Fordi jeg føler bare, at nu går jeg sådan lidt i ring, måske. Er det den her dør her, jeg skal åbne? Ja. Jeg vil rigtig gerne gemme, men jeg kan jo ikke... Okay, så det er ikke den her vej. Nej. Må man ikke? Nej. Slim. Fy. Skamme, skamme. Så. On the road again. On the road again. Var der et rum, som... jeg ved ikke, om jeg kan gå forbi dig. Det håber jeg kan. Der er flere derovre. Så.
Men jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen bagefter alt det her. Please ikke sende mig langt tilbage. Please ikke sende mig langt tilbage. Vent, jeg føler, at det er det langt tilbage. Ja, fordi jeg havde åbnet hele den der dør der tidligere. Okay, jeg klipper til fremtidslæsset. Nu er vi her igen, så vi kan få vores security badge. Og forhåbentlig den her gang. I can open parts and service now. Oh, come on. Find ud af. Hvor... Ja, det er det hele taget, skal virker det ikke bare åbenlyst, det der, det burde gå den her vej? Og vent, jeg må godt få lov til at gemme her. Yes! Yes! Ved du hvad? Mine damer og herrer, jeg troede, det her det måske blev finalen. Men det var det slet ikke. Men hey, husk lige at give den her video her et kæmpe stort like, hvis det var, I godt kunne lide den. I må selvfølgelig også gerne dislike den, selvom man ikke kan se antallet af dislikes inde på YouTube-videoer her nu. Og kommentere, om der I godt kan lide den her serie her. Stadigvæk. Altså, det hele, det er stadigvæk et førsteåndsindtryk for mit vedkommende. Nu har jeg også bare sat. Altså, klokken den er 20 minutter i om morgenen. Det er både åndssvagt og fedt på samme tid, I guess. Altså nu er jeg spændt på, hvad alt det her det munder ud i. Uanset om det er, at jeg får en true ending eller ej. Jeg kunne forestille mig, hvis det er ligesom alle de andre Five Nights at Freddy's spil, så skal der rette meget til at få den her såkaldte true ending her. Men lad os nu se, hvordan det hele det udvikler sig. Husk at like den her video her, hvis du godt kunne lide den. Og husk selvfølgelig også at klikke abonner her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at der lægger en video ud. Hvad med det sagt? Der er ikke så meget med at sige. Så, hop på folkens. Krav.